Hey Alex, Like, what up? what was it? What then? Hvor er jeg henne? Jamen, jeg er lige på vej op til Sandy. Jeg kører lige på motorvejen. Fedt nok. Men jeg tænker, jeg skal have noget specielt outfit på. Jamen, det tænker jeg også, jeg kan. Hvorfor snakker du på den der måde? Har du fået ny telefon? Nick, det var fordi, jeg kom til at bide mig til en dunge. Nå, det er fandme også træls. Det gjorde ondt. Men jeg ved ikke, hvor du er nu. Yellow. Okay, jeg kommer lige derhen. Er du okay, Alex? Ja, jeg skulle bare lige hælde noget koldt vand på tungen, og så give, så hjælp, så ja. Hvad var det, du sagde? Har du bidt dig selv i tungen? Ja. Og Og så... det er så rart. Nej, og så kom jeg, og så var maden også for varm. Nå, så du også brændt gainen og alt muligt. Ja. Du kan næsten ikke engang sige hello, motherfucker. Nej, fordi så bliver det det. Jeg snakkede med bundgas her tidligere. Ja. Har du forresten set den her bil? Den er mega fed, er den ikke? Det er sådan en nightshade, er det ikke? Jo, det er en pisse god til at style. Ja, må se. Altså, ja. Og skal du, vil du selv style til? Fedt nok, det skal jeg ikke. Jeg har ikke nogen style bil. Jamen, det er derfor, jeg skal ind og have sådan noget tøj til det. Jeg tænker, jeg skal ikke køre sådan noget fint tøj her. Ved Sådan du noget her. faktisk ikke. Nej, jeg tror, man skal undgå. Ja, okay. Sådan her, så kan man bare sige, hej, jeg hedder Abel. Du skal også have din pink. Okay, fuck, vi ligner sådan tør som i flyverdragter. Det har vi da. Hvad så med Bowser? Ha! Jeg tænkte lige det samme. Hvad så med sko? Det skal være sådan nogle hurtige sko. Vi skal jo kunne løbe hurtigt. Når vi tager dem her. Ja. Seriøst. Ej. Hvor langt den er de? Ej, det gør vi ikke. Nej, Det nej, giver ikke nej. mening. Oh, check. Ja. Hvad med dem her? Nej, dem her. Okay, hvor langt den er de? Det er sådan lige næsten hele vejen til højre. Na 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 na. Shaik er mega lækker. Og han har en dejlig kone. Og Alex, han er dum at høre på. Høre på. Shaik, han har en kæmpe tissemand. Og Shaik, han har en kæmpe tissemand. Skal vi have sådan nogle rengøringshandsker på? Ja. Hvad, du har fundet en trøje, der er for lille. Bro. Ja, den er for pink. Den er for lille. Nå, på den måde. Sådan her. Ja, sådan her. Yeah! Hvor kæft, vi er lækre, mand. Det bliver ikke bedre, det her. Nej, det gør det sæt mig. Åh, hvor sko de lyser. Ja, lad os lige mærke det. Skal vi ikke finde en bedre hat? Nej. Den er bare lille. Jeg synes, den passer godt til der. Okay, det er fint. Så gør vi det, så gør vi det. Men pas lige på ikke at køre galt, fordi det vil være rimelig træls. Ja. Selv i den givende situation her, hvor det er, at vi skal... Ja... Yeah. Fucking style der, du ved, hvad jeg snakker om. Jeg ved det, mand. Det bor jeg. Skal bilen også være pink? Egentlig? Skal den det? Ja. Har vi tid til det? Ja. Jeg tror, at den her er den bedste til style. Det tror jeg også. Men der er satanede med også mange, der har den. Åh! Ja. Let's fucking go. Vi mangler bare lige dækkene. Lige være noget dækselbør, og så skal det være snart lige være penge. Nå, røgen. Ja. Ja. Den er sgu da fin. Den da. Den vil bare ved. Jeg er jeg ikke fik helt. Men altså, Alex, hvad siger du til at holde øje med, hvor langt folk de når? Altså, jeg skal stå på mållinjen, eller hvad? Nej, det kan jeg lige forklare dig, hvordan det er. Nå, jeg skal have sådan en flyvende kamera, eller hvad? Nej. Du skal bare holde en grus ved siden af. Ja. Det her, det er den rigtige pink pussy. Og du må gerne lige køre ind, fordi at, så vil jeg vise dig det. Kan du ikke tage en bil selv, så? Jo. Fordi at, det er så meget nemmere. Hvorhenne da? Hvad? Hele vejen over til Yellow, så? Ja, bare gør det. Okay, så løber jeg bare lige. Løber? Jamen, hvordan skal jeg ellers kunne komme den? Vi kan da bare køre derhen sammen, og så kører vi... Ja, okay, så. Jeg kører lige hen og ser til... Bundgas, at vi er her. Det er os. Ja. Ja, Bundgas, det er os. Ja, yeah, what's up? Hold nu kæft, vi... noget fint outfit, du har. Hej. Ja, jeg viser bare lige Alex, hvor det er, han skal holde henne. Ja, selvfølgelig. Det er cool.
Ja, hvad hedder det? Jeg har sgu ikke rigtig lige kunne få fat i nogen mekaniker. Nå, for helvede. Nå, hvad da? Ja, du ved, hvis folk de kører galt. Kører galt, kører ind i hinanden. Ja. Ja, du behøver sikkert vinke med, Alex. Nej, nå. Hvem fanden er jeg? Hvem er jeg? Hvem? Det er mig, der er chok. Nej, ja. Det er mig, der er chok. Hold nu kæft, jeg har godt hørt det, Alex. Hallo, Alex. Hallo, chok. Prøv at se her. Kan du ikke se, der er en lille bitte bagsæde derinde? Kan jo. Du se, der er lige det? Ja. Kan du ikke sætte dig ind på det bagsæde? Fordi så når jeg støjler, så røg fordækkene aldrig nogensinde, du ved godt. Fordi du vejer så meget. Du er så sjov, hva? Du er så sjov. Ja. Hvad hedder det? Er det bare sådan, så jeg skal jeg præsentere det, eller vil du præsentere, eller hvad? Nej, det må du endelig. Okay. Må du godt. Jamen, jeg siger bare, at det er dig, der har det her. Ja, fedt. Uenlig her. Yes. Jamen, super. Prøv at se her, hvis du bare kører herude i siden, der hvor der er grus. Prøv at lade være med at køre i buskene og sådan noget. Det er bedst for bilen. Men så prøv at se, så starter jeg her. Lad mig lige tage en tester. Det er nok en god idé, hvis du følger lidt med bilen, fordi så kan du se, hvornår han lander tilbage ned på. Ja, forstår du, hvad jeg mener? Yes. Okay, og så der hvor det er, at han lander på forhjulene igen, der stopper du. Ja. Altså ude på grusstien. Ja. Der stopper du. Ja. Ja, lad os lige prøve at teste igen. Jamen prøv her. Nå, okay. Så det næste, der kører, ikke? Hvis han så når kortere hjem, så bliver du bare holdende. Altså det samme sted, hvor ham den første han nåede til. Mm. Forstår du, hvad jeg mener? Mm. Og hvis det er, at der er en, der kører, og så når han længere, så kører du bare derhen, til der, hvor det er, han lander på fordækkene. Hva? Hører du ikke, hvad jeg siger? Jo. Så hvis at... Okay, de kører én gang, eller hvad? Ja, de gør. Okay, super. Det var bare lige det. Ja, de kører én gang. Alex, du lægger mærke til lige med det samme, mine fordæk, de rører jorden. Ja, men det er bare svært, fordi de skal bremse op, eller sådan noget. Den er mega dårlig at bremse. Kan du så ikke tage en anden bil? Nej, det er fint. Okay. Okay, prøv igen. Ja, vi tager lige nogle tester. Ja. Og undskyld. Jeg siger ikke, der var en sten. Åh, for helvede. Jeg så det godt lige det sidste øjeblik. Er du okay, eller? Åh, for shit. Kan du høre mig? Ja. Kan vi ikke få vendt bilen rundt? Det er sådan lidt det vigtigste. Det var der noget, der tøjt ud for at købe. Ja. Kan du ikke hjælpe med at vende bilen? Det er hårdt på mavemusklerne. Bare hold ud, Alex. Hvad? Hold ud. Ja, ikke med bagenden, for helvede. Motoren sidder der, tror jeg. Nej, den gør sgu ikke. Det gør den ikke. Ja, det kan jeg godt se. For helvede, der lå sgu da en sten. Ja, jeg ved sgu da ikke, der var en sten. Den er også gemt bag busken. Min bil, den skal også laves, det er rigtigt. Er du sikker på, at du kan klare den der? Ja, det skal jeg kunne. Ellers så ved jeg ikke, hvad jeg kommer mig selv. Det er da godt, du har fået tag på. Ja, det er klart. Så er det bare buske. Og så lige pludselig. Så sætter du bare mig, så du skal bare køre herude og lige undgå buskene. Det første jeg gør, det er at køre ind i en bus. Ja, den gemmer sig også, den sten der. Det er noget værd noget. Skal jeg prøve at køre ud i siden af banen, i stedet for gruset måske? Ja, så helt herude i højre side. Ja. Ja, det prøver vi. Kan den godt køre lidt? Ja, det kan den nemlig. Okay, godt fordi nok. Fordi den har det der sikkerhedsanlæg. Ja, det er fedt. Det er fedt. Som ikke er et anlæg, men det er... Yes. Ah! Jeg ved ikke, om du skal køre lidt i forvejen, måske. Du så jo ikke, hvor jeg landte på forhjulene, gjorde du? Jo. Nå, okay. Jeg ved sgu, om det er... godt nok. Er det... Kan du godt... altså, er det fint nok at... Kan du godt se det? Mhm. Okay.
Fedt. Yes. Jeg kan se det på stregerne. Yes, yes. Det er super. Ja, det så han godt. Fedt, Alex. GG. Yes. Så har du styr på shitet. Ved mine fordæk slutter den. Ja. Fedt nok. Vi prøver lige igen. Åh, den var ikke god. Prøv lige igen. Hey. Jamen, hvad så? Er du lige i gang med at øve dig? Nej, vi tester lige sådan, at Alex han kan se, hvor jeg lander. Så han ved, hvad man skal? Ja, så hvor jeg lander henne. Nå, så stopper han der, hvor det er, eller hvad? Ja. Nå, okay. Er det Pinkie Pie, eller? Shikie Pie, mand. Det er perfekt, Alex. Ja, yes. Det er med mit fordæk, at du stopper. Ja, men så hvis vi nu siger, at der kommer en og kører mere, så bliver du bare holdende hernede. Fordi du skal jo ikke fortsætte, kommer en og kører længere. Skal vi have på en radio, tænker jeg? Ja, lad os gøre det. Radio Alfa, nej. Hallo? Ja. Kan du høre mig? Det kan jeg til hvert fald. Godt, jeg skal lige ordne noget. Folk er klar herinde af. Det er godt, man ikke behøver sig at køre kort for at køre. Jamen, Prøv lige at tige stille, når der er en, der spørger mig. Hvad så vinder du i dag, eller hvad? Åh, undskyld. Ej, hvad er det så ikke? Det er min bil. Hvad fanden er det, den der? Hvad fanden? Vi skal altså lige høre, hvad han siger. Kaldte du mig? Det er den der sorte, som jeg ikke skal. Er det dig, Alice? Ej, den er ikke noget så. Jeg har 100 på, Shack. Er det ikke Alice? Samtøj. Velkommen til. Det er Shaik, der står for første del af arrangementet heroppe. Shaik, vil du fortælle, hvad det hele går ud for? Jamen det går ud på, at man skal lave en wheelie. Og så gælder det om at komme længst på to hjul. Og så er der Alex der og holder øje med, at folk kan køre lige ved siden af. Det der er, det er kan man godt give penge oveni til dem, der vinder? Ja, godt, tænker. Ja, så lægger jeg 200.000 oveni. Woo! Det er sådan, så folk de har mulighed for at lige øve sig, inden det bliver deres tur. Det foregår over på jeres venstre side, på den skrå bane. Ja, okay. Og lad nu være med at køre ind i hinanden og alt muligt. Når man kommer til at køre herude, så kører Alex ved siden af. Han siger, hvor I kom til. Når I så har sat jeres bil ned på jorden igen, så kører I bare ind til siden. Sådan bakker ind i sandet, så man ved, hvor I er kommet til. Jeg tror måske, at Shaik og Alex kan demonstrere, hvis der er. Det gør vi lige. Skal I det godt, Alex? Ja. Er det bag den der streg der, eller her? Ja, det er lige her. Jeg ramte den dækkende. Skal vi lige have en chance med, eller hvad? Det vil vi godt. Han tror jo selv, han endte helt dernede. Vi er enige om, han var rødt med hjulene, ikke? Jo, han rødt med hjulene her. Ja. Hvad? Skal jeg tage den om, eller hvad? Nej, du rødt med hjulene her. Nej. Hva? Jo, han gjorde. Gjorde du? Hva? Okay, du kan godt få en chance til. Du får en chance med jer. Okay. Fedt nok. Luks. Den er der. Er du klar? Ja, kom. Ja. Ja. Det var fandme en god tur. Ja, det var en god tur. Nå, så bliver du bare her. Ja. Før han kommer herhen, så kan jeg jo ikke se, om man rammer hjulene. Altså, forhjulene. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Så må du lige holde øje ind til mig. Så kører jeg ved siden af. Ja. Prøv lige vent indtil jeg har sat mig ind i bilen, okay? Ja. Ah, der ramte han. Han ramte lige hernede. Yes. Ah, nu er han sur. Hey, er du klar? Ja, goddag. Yes, jeg er klar. Fedt, mand. Du kører bare med her. Ja, okay. Ja, det passer meget godt der. Ja, yeah. Så indtil videre, så er det ham, der startede hele festen. Men jeg skal vel også have lov. Jeg forstår ikke helt det her. Han kan så til gengæld bare vinde. Han står på wheelie på de to bæreste hjul. Så er han der, bare kører ind. Hvis det er, Shaik. Okay. Og så den, der kommer længst, vinder så. Hvordan? Jeg kan bare sende dem ind til dig, hvis der. Du kan se, hvor jeg lander. Så skal du ikke gå frem og tilbage hele tiden. Ja. Hvordan, Shaik? Bare her, eller? Du er fandme skuffende, altså. Her. Du skal holde med hjulene her på. Du skal lige vente til, jeg kommer med. Nå, ja. Nå.
Ja, den skal bare ud i ovnen. Men der hvor Alex, han holder, at det der hvor førstepladsen er. Ja, det er. Okay, shit. Fuck, det er lagt. Hvordan fanden var det ham, der han kørte? Det var Freddy. Okay, så tager jeg en tur. Ja. Fuck, det var dårligt. Fuck, nu er dårligt, Jack. Jeg er skuffet. Du må gerne få en tur til. Men det var den første, der vandt. Ej, det var cool. Hey. Skide godt. Oh, no. Ja, jeg fjerner lige den her. Tillykke til den første deltager. Skal jeg komme op, eller hvad? Ja, bare kom ind til mig. Første deltager, som nåede 135,7 meter. Åh, slap dig af, mand. Ja, jeg sender præmien til dig. Hvis jeg kan få dit nummer. Det var sådan set bare det. Bare kom der. Jeg tror, du skal jamen, så kan vi jo godt slippe folk fri, eller? Ja, jeg tror, du skal briller. Det tænker jeg. Ja. Altså, vi kan da godt tage en til. Ja, ja, vi kan sagtens tage en til. Altså, jamen, vi kan da også lave en præmie til. Jamen, det skal du høre. Jeg skal sgu nok give så. Men det var min tur. Okay, fedt nok. Hvad skal jeg give? 200k eller sådan noget? Jamen, det bestemmer du selv. Jamen, det kan vi da godt så. Oliver, giv en bil. Så tager vi en tur mere. Yes. Tag en tur mere. Jeg låner lige en bil. Oliver, du giver lige en bil. Jeg låner lige en bil. Kurt, han vinder jo. Alex, vi tager en tur mere.